I går aftes forsøgte ukendte hacker igen at hacke sig ind på Danske Banks sikkerhedsnet. Politiet står på bar bund, men formoder, at det er det samme som dem, der står bag de tidligere angreb, oplyser Ritzau. Og nu fra computerkrig til computerkærlighed. Her er Kraftwerk med Computer Love. Godmorgen, chef. Godmorgen, Mads. Er du taget afsted endnu? Nej, jeg er lige på vej ud af døren. Godt nok. Men ja, Mads, du skal sgu ikke komme herhen. Jeg er ked af at sige det, men du er altså fyret. Vi har ikke rigtig brug for dig mere. Men du må have en rigtig god dag, ikke? Hej hej. Godmorgen, mor. Ikke ligefrem nogen særlig god morgen. Jeg skal nok snart finde mit eget sted at bo. Jeg ved det godt. Jeg er sgu blevet fyret. Nederen. Du tager lige noget mere cola med, når du kommer hjem fra arbejde, ikke? Round 1, fight! Round 2, fight! Gider du ikke skrue ned? Jeg kan ikke koncentrere mig. Hvad? Jeg kan ikke høre dig. Skru ned! Hvad? Hvad er det, du laver, mand? Dit goddamn fascist. Jeg var sgu da ved at vinde. Fascist! Jeg prøver at finde et arbejde. Du sidder bare der og spiller og dogner af hele tiden. Du er fandme for meget. Tag dig sammen. Hallo? God aften, Mads. Vi ved, hvordan det står til. Vi kender til dine problemer, og vi har en løsning. Mød mig ved buerne ved borgen kl. 23.00. Hvem var det? Det er lige meget. Jeg går. God aften, Mads. Jeg er bange for, at du ikke vil dukke op. Som du nok ikke ved, har vi holdt øje med dig det sidste stykke tid. Vi ved, at du er blevet fyret, og at du har brug for et arbejde. Vi har brug for dine IT-kompetencer. Der er gode penge i det. Men hvem er jeg egentlig? Hvem vi er ikke væsentligt. Men det er, hvad vi kan opnå sammen, der kan få betydning. Ser du, vi har nogle problemer med at opnå fuld adgang til en server. Men jeg kan informere dig om, at det er alle pengene værd. Det lyder farligt. Jeg skal ikke helt sikker på, at jeg vil. Tag din tid. Tænk over det. Kom lige herind, brormand. Vi har et problem. Et alvorligt problem.
Udlejeren sendte som rykker. Jeg har 3 dage til at betale huslejen, ellers bliver vi smidt ud. Men hey, se på den lyse side. Jeg har ryddet op. Har du gjort dig nogle tanker, Mads? Jeg er på. Computeren er klar. Du ved, hvad du skal gøre. Ja. Hvad? Fuck! Hvad er der galt? Hvorfor råber du? Kodet er blevet ændret. Jeg kan ikke komme ind på serveren. Hvad har du brug for? Jeg har brug for en, der kender kodet. Min gamle chef, Peter Holm. Den klarer vi. For din egen sikkerheds skyld håber jeg, at du er klar til at give mig koden til et sikkerhedssystem. Jo hurtigere du svarer, jo mindre hvem det bliver det. BG 75 33 JE PC. Tilfreds? Fint. Det var det, vi havde brug for. Skaf ham af vejen. Hvad? Bøtter. Vil du have en pistol til? Den ser bra. Det hjælper ikke at flygte, Mads. Vi skal nok få ram på det.